drei Stühle. Das ist ein Herz, das ist ein Wo lautet rein? Jetzt schon nicht so gut. Was ist das? Ja, da waren wir hier nirgends. Ja. Aber am Dumping, Man kan se en slags hale over hale. Ja, det er derfor, at det er derfor, at rejsen også bare ser mig. Kom nu. Benet ind. Kom, sving den til side. Ja, præcis. Kom nu, bliv ved. Bliv ved, bliv ved. Så det er åben klasse nu, ikke? Jo, når det er ligesom, så bliver det ikke kaldt. Det er dem, der vil. Ja. Ja. Kom nu, placer. Placer. Hop nu. Placer. Jamen sammen for at sweep, så er vi færdig med. Hele tiden kontrollerer hans ben. Han skal ikke... Tag lige mellem dine ben. Sådan. Højre knæ mellem hans ben. Kom op. Kontroller hans ben. Gå. Ja. Lige, træk.
med at holde den! Gør mig! Gør! Gør mig! Hvad? Ja. Ja, det skal jeg ikke.